Her står Amir og tænker på hashtag research, microinfluencers, CTR og bounce rates. Ej, det gør han selvfølgelig ikke. Amir har hænderne fri og bærer pizzaer i stedet. For han lader nemlig krak om at gøre hans virksomhed synlig online. Vi gør alt fra at designe hjemmesiden til at købe Google-annoncen. Og du slipper.